1. januar 2024 kl. 12. Nu kommer den. Øj, hvor flot. Det var super ærgerligt med den anden. Jo, men vi har stadig batteriet og alt muligt. Jo. Skulle lige fyre det af. Jo, vent lidt. Vent, Der er lunden. kan vi bruge den? Det er den slunde. Jeg Kan vi prøver lige, bruge om jeg den? kan komme den op. Wow! Ej, hvor flot! Nu starter det! Ej, hvor flot! Ja, det er flot. Ej! 2024. Ej, hvor flot! Ej, hvor er det flot. Ej, hvor flot! Oh. Wow. De er stadig ved. Kommer vores. Wow. Og prøv lige at se derovre også. Ej, hvor flot. Ja. Ej, de er flotte også. Wow. Så mange farver, hva'? Ja. Wow, det var flot. Skal vi så fyre i batteriet nu? Wow, wow, wow. Wow. Øj. Nu er det begyndt officielt. Jo. Nu er det officielt. Jeg tager lidt længere nedad, for man kan næsten ikke se det selv. Jeg fik puttet lunden tilbage i. Var det ikke smart, skat? Var det ikke også godt set? Og det er jo teknisk set stadig 2023 i USA jo Ja, faktisk. Det er ikke det nye år i USA. Nej. Så er det batteriet. Det er det sidste vi har. Ja. Det bliver godt. Det ved jeg bare, det gør. Den tog. Åh. Wow. Der er sådan noget derovre. Det ved jeg ikke. Lunden? Ej, den skal vi nok finde. Riv her. Riv her. Der står reservelunde. Og den kan vi jo bruge. Pas på. Jeg håber, altså tror du den er der? Ja. Nej, der er ikke nogen lunde. Også er lunden på det, du fyrede af først. Der er også noget der. Der er også noget der. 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 Pas på, den ikke falder af. Ja, ja. Wow. Og man kan se månen. Wow. Prøv lige at se, hvor flot månen den er også. Wow. Øj. Jeg tror ikke, man kan se på filmen eller høre, hvor højt det er. Wow. Det er batteriet. Det er batteriet. Nu skal vi slå tilbage hele vejen herover. Ej, hvor flot. Ej, hvor flot, hva'? Øj! Wow! Wow! Øj! Øj, hvor smukt, hva'? Ej, hvor var det flot. Ej, hvor flot. Så flot var det første der. Nej, slet ikke. Ej, hvor var det flot. Ej, hvor fint. Det var sgu da en god måde at ende af på, hva'? Skal vi prøve det? Wow. Skal vi prøve at fyre den tredje en af med den der? Har vi da Hvad? gjort. Har vi fyret den tredje en af? Prøv den, der kom med. Okay. Ej, hvor vores kommer også højt over.
2023. Yeah, tillykke. Ja. Så du lige op, hvor flot det var der? Ja, men det var ligesom om, det var helt ved, så var det min løn. Det var. Wow. Skal vi ind og have noget Prosecco så? Nej, jeg tror ikke, du skal have mere, skat. Okay.